make them good girls go. Det er herligt. I make them good girls go bad. I make them good girls go. I make them good girls go. Good girls go. That. Ej, det er sexet. Let's go! Know you're trying. Yeah, daddy's little girl, just take a bite. Let me shake up your world. Tell me every time we touch. You get the skirt of rush. Yeah! Og hvor er det god mad? Det er værd. Nej. Lille. Det er virkelig dårligt mad. Virkelig Jeg ved dårligt. ikke, hvad det her er, men det er sindssygt tørt. Ja, der var en... Nana! Hvad sker der? Vi skal til rave! Stine? Ja? Hov, jeg filmer mig selv, mand! We took it all apart, but I'm wishing I'd stay. In the back room, something I heard you. Vi har en challenge, så, Emilie? vi skal få en drink for en Hallo! Hvad? Vi skal hen på templet, og det bliver fucking nice. Og så tager vi på Ice Bar. Det bliver for fedt, jeg siger dig. But I miss the day. Are we ever gonna feel the same? Standing in the light till it's over, out of our minds. Someone had to draw a line. We'll be coming back for you one day. We'll be coming back for you one day. I don't even care if I know you. Out of our minds, sad to leave it all behind. We'll be Vi har lige været til rave på templet, og stop! Det har jeg. Rave party, og nu skal vi på Kalovlatsne. Var der også rave, men det er fordi, der var så fucking varmt, vi ikke kunne få luft. Ja. Men det, Og nu vi skal var vi der i videre. går på Galopi Fis der, Og ikke også? Emily scorede for sindssygt. Nej. Nana, hvad er status? Jeg tror, det var billedet, vi tog. Det er virkelig lyst. Status er, at der er de lækre modeller her. Og Emily har fundet en, hun elsker. even if the sky is falling. You ought to know tonight is the night to put on a show. I wanna see how you lose control. So leave it behind, 'cause we have a night to get away. Vi har lige været inde på Galopi Latsne, og der var peberspray, og mine øjne vil svirre af helvede til. Og jeg kan ikke stoppe med at nyse. At vi fik peberspray. Den her. Okay, Amay, hvad sker her? Nanas før omtalt pommes med sukker på skal dyppes i barbecue-saucen og indtages. Det er gul sovs, og den skal drejes rundt, ikke bare dyppe. Altså det er sådan noget, jeg ved ikke, prøv lige at filme det. Det ser vildt nasty ud, der har sådan virkelig sådan noget kaj-barbecue-agtigt. Altså jeg ved ikke, det var lidt en challenge, at det lige skal... Og det skal i munden på én gang. Og det ligner lidt sådan noget honning-agtigt. Jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg har gået ind til. Men det smager meget godt. Okay. Hvad der sker lige nu? Vi er på vej på sexmuseum. Sådan en sexmachine-sted, hvor Og der vi er har sådan set en maskine ved vinduet, som sådan klapper op på Fifi, og det virkelig ser ikke særlig rart ud. Det ser virkelig ubehageligt ud. Nej, det er sikkert. Vi er på sexmuseum. Og vi ser porno. De andre ser det. Nej, lige nu. Lige nu har han bare rørt ved hendes nu. Du er med. Jeg tager kigge på det. Det er for knap. Nej, de bliver ved. Nej, det var ikke kigge. Nej, men helt seriøst, har I det ikke sådan fysisk? Jeg får det fysisk. Jeg er fysisk, der knækker. Nej, det må I da ikke. Synes du, det er lækkert?
der kan fortælle, hvor vi er henne. Som ligger hvor? Som ligger på hovedgaden Lillebøger ved Dagsnyden. Afraid I won't get out alive. Hvad vil du gerne have? Sleep tonight. Oh, oh, I want some more. Oh, oh, what are you waiting for? Take a bite of my heart tonight. Oh, oh, I want some more. Oh, oh, what are you waiting for? Hvad gør det ikke noget? Nej, det er en film. Ja. Hvor ser ikke ud? Nu skal vi da starte med lov at se. It's you and me, moving at the speed of light into eternity. Yeah. Tonight is the night. You join me in the middle of ecstasy. Feel the melody and the rhythm of the music around you, around you. I'ma take you there, I'ma take you there. So don't be scared, I'm right here, baby. We can go anywhere, but first, it's your chance. Take my hand, come with me. It's like I waited my whole life for this one night. It's gonna be me, you, and the dance floor. Wow, der har aldrig været så stille på den her gang nogensinde. Nu vi skal rette rundt og banke på alt det. Det kan være, at AK har min sko. Ej, det kunne faktisk godt være, at jeg gik hjem med hende. Hvorfor skulle hun have en sko? Ved jeg ikke. The reason I'm alive, when all the stars collide in this universe inside, the big, big bang. The big, big bang. The big, big bang. Some people like to talk, but I'm into doing what I feel like doing when I'm inspired. So if we take a walk down the beach tonight, I bet that we could light up the sky.